lidt et eller andet sted på. Jo, den er bare ikke så kraftig endnu, fordi det er så fint, hans hår. Ja, så der gror jeg håret lige der. Så gror det ud sådan fra et punkt af, ikke? Jeg kan ikke se din video. Nikolaj, han har i hvert fald en foran, og så tror jeg, han har Det noget. kan jeg ikke se nu. Jeg mener, han har det over her, Han ikke? har lige lidt herovre, ja. Sådan en lille en, ja. Jeg kan ikke se noget, fordi jeg har sådan Det er heller ikke sådan en en. Du har en kæmpe vivl her, der gør, at dit hår det vokser fremad og nedad. Jeg kan Og... ikke se den. Hvorfor har man egentlig en liv? Ja, det har alle. Det hjælper en med at vokse hårdt, så det kan vokse. Men mor, er der ikke nogen, der bare har sådan noget her hår på? Jo. Så er det ikke liv. Kan du se Christoffer? Se Christoffer? Han står rigtig og Kom træder. du lille højere op. Men Højere mor, hvad? der er jo nogen, der har bare sådan noget her Nej. hår. Kommer du højere op? Så er det Så ikke liv. jeg også kan have en vivl, Er den smart? en midtervivl. Hvordan ser man ud, hvis man ikke har nogen liv? Så er alt bare lige frem eller tilbage. Nej, det, jeg ved ikke, hvad, når man... Alle har en vivl. Fordi det er jo et sted, hvor håret begynder fra at gå ud. Har man Men det jeg samme kan ikke sted? se din vivl. Nej, ikke alle. Jeg har 2. Jeg har faktisk 7 vivler i hele håret. Jeg tror, jeg kan se. Mange